Nu må du ikke ryge, du må ikke ryge her. Og vi ved godt det er ondt, men du må ikke ryge, du må ikke ryge her. Og Teresa danser rundt, men du må ikke ryge, du må ikke ryge her. Og det er ikke bare indenfor, du må ikke ryge, du må ikke ryge her. Og ham her, han hedder Finn. Der er ingen, der siger, at du skal holde op. Men her på skolens grund, der er der faktisk fuld stop. Der er ingen, der siger, at du skal holde op. Men her på skolen er der fuld stop. Der er ingen, der siger, at du skal holde op. Men her på skolens grund, der er der faktisk fuld stop. Der er ingen, der siger, at du helt skal holde op. Du holder fingrene for smøg, når du er på skolens område, for her må man simpelthen ikke ryge mere. Du må ikke ryge, du må ikke ryge her. Og vi ved godt, det er ondt, men du må ikke ryge her. Og Lotte Hersken danser rundt, men du må ikke ryge her. Og det er os, der siger det, og du må ikke ryge her. Og der har vi jo Claus E. Der er ingen, der siger, du helt skal holde op. Men her på skolens grund, der er der faktisk fuld stop. Der er ingen, der siger, du helt skal holde op. Men her på skolens grund er der fuld stop. Der er ingen, der siger, du helt skal holde op. Men her på skolens grund, der er der faktisk fuld stop. Der er ingen, der siger, du helt skal holde op. Men her på skolens grund, der må du faktisk overhovedet ikke ryge nogensinde mere. Ikke så meget som en eneste cigaret. Marie danser rundt, og du